Jansen over på nulhypotese, der lyder: tillid til de irske politikere og tilliden til EU er uafhængige af hinanden. Så jeg skal have fundet ud af, hvor stor sandsynlighed er for, at den nulhypotese er den regel. Starter med at sætte signifikansniveau 10%, og hvad det betyder, det kommer jeg ind på senere. Det første jeg vil, det er, at jeg vil finde ud af, jamen, hvad er mine forventede værdier. Det vil sige, hvis den her på nulhypotese den er rigtig, hvad for nogle værdier får jeg så? Og når jeg siger værdier, så mener jeg svarværdier fra det spørgeskema, vi lavede i Irland til tilfældige borgere omkring netop det spørgsmål her med tillid til irske politikere og omkring tillid til EU. Så vi har vores kolonne herovre med vores observerede værdier, og måden vi finder vores forventede værdier er ved at sige, lige med række sum, vi kan skrive sum R divideret med totalsummen sum 200 T her ganget med kolonnesummen, og det er altså, nu siger vi det fra det her felt, ikke? Så gange sum K. Og i vores tilfælde vil det altså sige, at vi har 47 over 285 gange med 102, og det får vi til at være 16, det er altså den værdi, det felt her skulle have, for at vores nulhypotese den er rigtig. Og man kan sige, det har ikke den samme værdi, men der er nogle statistiske usikkerheder, der spiller ind, så vi kan ikke konkludere noget nu. Det vi til gengæld kan gøre, er, at vi kan bestemme vores Q-værdi, altså vores KN-teststørrelse, som er et tal, vi kan bruge til at fortælle noget om, jamen, hvor meget afviger vores observerede værdi fra vores forventede værdi. Og helt generelt kan vi finde den med formlen forventet værdi. Nej, det er forkert. Den observerede værdi minus den forventede værdi i anden divideret med den forventede værdi. Grunden til, at vi sætter det i anden er, at hvis ikke vi gør det, så kan vi risikere at få negative tal, og det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Så i vores tilfælde har vi Q lige med den observerede værdi, som jo er 17, minus den forventede værdi, som er 16,821 anden divideret med forventet værdi, altså 16,821, får Q til at være 19,478. Godt. Og der er altså lige vigtigt at sige, at det her, det var jo kun beregnet for det her felt. Vi har 20 felter her, som skal beregnes for, som man kan se, plus de 20 andre. Og ved at plusse dem alle sammen, så får vi vores QI til 19,478. Det er jo lidt et komplekst tal. Det er ikke et procent, og det er ikke rigtig noget, vi kan bruge til noget. Så for at tolke på den, så er vi nødt til at kigge på vores KN tæthedskurve. Og for at kunne tegne den ordentligt, for ligesom visuelt at kunne illustrere den ordentligt, så er vi nødt til at kigge på det, der hedder frihedsgrader. Og frihedsgraden, det er det antal, svarer til det antal af felter her, som vi skal kende, for at kunne bestemme de andre felter, hvis vi kender alle summerne. Måden hvorpå at beregne frihedsgraden, vi starter at skrive. Frihedsgrad er lige med antallet af rækker. Vi kan sige NR minus 1 gange med antallet af kolonner, så vi siger NK minus 1.
tilfælde har vi altså 5 rækker. Det vil sige 5 minus 1 gange med antallet af kolonner, som er 4. 4 minus 1. Og der får vi altså 4 gange 3, det er altså 12. Vi har 12 frihedsgrader. Nu kan vi tegne vores 10 i anden tæthedskurve. Og kommer til at se sådan her ud. Sådan her. Og det er altså smart, at antallet af frihedsgrader, det svarer også til x-værdien. Og der, hvor kurven topper, altså toppunktet, så vi kan tegne en linje ned her. Så der har vi 12. Så har vi vores q-værdi, som lå på 19,478. Det er nok cirka det, der svarer til her. Hvis vi nu havde haft, grund til at vi skal bruge det her tal af frihedsgrader til at kunne tegne det fra, hvis vi nu havde haft frihedsgrader, 4 frihedsgrader, så havde toppunktet ligget herude ved 4 på x-aksen. Og vi har altså et q-niveau, der ligger her. Så man kan sige, kort sagt, vi har 20 felter. Jo flere felter vi har, der skal krydse sammen, jo større q får vi. Det vil sige, længere ud x-aksen skal vi ligesom for at kunne sætte mærke med vores q-værdi. Og toppunktet er ligesom nødt til at følge med. Altså antallet af frihedsgrader er nødt til at følge med q-værdien, for at vi kan illustrere den ordentligt. Ja. Det næste vi skal gøre er, at vi skal bestemme vores p-værdi. Og vores p-værdi, det svarer til arealet under kurven fra vores q-værdi og mod uendelig. Og nu har vi at gøre med et areal under en kurve, og nu skal vi jo bruge et bestemt integrale. I det her tilfælde skal vi så bruge et bestemt integrale fra vores q-værdi, som var 19,478 til den endelige af vores funktion, der hedder chi pdf af vores antal af frihedsgrader 12,x. Det er x der. Og vi får det til at være 0,077, som med andre ord er 7,7%. Det vil sige, at der er 7,7% chance for, at vores q-værdi ligger på 19,478 eller derover. Og vi sagde jo fra starten, satte et signifikantniveau på 10%, hvilket vil sige, at vi vil acceptere, at den lå på mellem 0 og 10%, for at kunne forkaste vores H0-hypotese. Så det kan vi sige, at det kan vi jo gøre. Men inden jeg går lidt mere i dybden med det, så kan vi lige kigge på det, der hedder den kritiske værdi. Og den kritiske værdi, jamen det er den værdi, den laveste værdi, som q må have, for at vi kan acceptere den, altså q-værdien. Så det vil sige, at vi har en k-værdi, der ligger et eller andet sted her, forhåbentlig. Vi kender den ikke endnu. Dog kender vi vores signifikantniveau på 10%. Så hvis vi kigger på det, vi gjorde her før, der kendte vi vores grænse, vores integrationsgrænse der. Vi kendte bare ikke arealet. Her kender vi arealet, men vi kender altså ikke vores integrationsgrænse. Så det vi gør, det er, at vi gentager det bestemte integrale, den her gang for vores k, altså vores kritiske værdi, til uendelig igen, chi pdf af 12,x dx, som så skal være lige med 0,1, altså 10%. Det vi gør, det er, at vi isolerer k, får k til at være 18,56. Det vil altså sige, at vi har en k-værdi, der ligger sådan cirka her. Så det vil altså sige, at vores q-værdi, den minimum, eller mindst må være 18,56, for at vi kan acceptere. Og i det den altså er højere, så kan vi acceptere den. Dermed kan vi forkaste vores H0-hypotese. Og dermed kan vi altså sige,
at tilliden til de irske politikere og tilliden til EU er afhængige af hinanden.